Så vi få tjekket nogle setups en gang? Det er noget tid siden, vi får tjekket nogle setups. Og jeg vil også sige, det er også noget tid siden, at jeg har promoveret min rabatkode. Så hvis I gerne vil have en stilsøs mus, eller et stilsøs headset, eller whatever, og øh, få 12% rabat, så kan I bruge min kode Jackstyle, for så støtter I nemlig også mig mens I får mega lækker, lækker gear. Hashtag reklame, hashtag reklame, hashtag reklame. Men ja, de er min sponsor, og jeg bruger SteelSeries headset. Det her det er et Artis Pro. Det er godt nok ikke trådløst, og det er fordi, det ikke virker trådløst med mit lydkort, som, det skal, som, jeg gerne vil have det til. Men det er også fordi, jeg har et lydkort. Det er der mange af jer, der ikke har. Så køb et wireless, hvis I kan det. Jeg vil sige, det er fedt nok med kablet, men det er ikke så fedt igen. Så køb wireless, hvis I kan det. Mus. Artis, eller Aerox 3 Wireless. Genial mus. Ikke særlig dyr. Kan holde mega god øh, strøm. Holder, øh, kan man sige, så der ikke kan fra. Det trækker meget strøm. Headset. Det her det er 7X, det 7X til Xbox. Og øh, så har jeg faktisk også en PlayStation version herovre. Jeg tror det er lidt Artis øh, Pro, og så er der et øh, Arctis 7 her, som er lavet til det nye PlayStation blandt andet. Så de virker fucking flawless med de nye konsoller og sådan. noget. Og det kan man få rabat på, hvis man bare går ind på istis.com øh, og bruger min rabatkode. Mega pok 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 pok. Det er faktisk den billigste måde at få den her mus på der at gå ind og bruge øh, min rabatkode blandt andet. Så øh, det skal man bare bede om. Okay. Hvad ser vi her? Der er et øh, der er streamer setup her en gang. Øh, der er en Asus skærm, der er en en eller no-name-skærm der, og så en ASUS-skærm der. Der er en god musse ikke så meget pis. Øh, stolen den ser godt nok lidt slidt ud. Eller det er sådan en ADX en, den ser ikke lige sådan mega mega vild ud, men øh, hvis du har det fint med den, så, så er det pretty nice. Jeg vil til gengæld sige, at øh, jeg ikke forstår, nu ved jeg ikke om du streamer, eller hvad du gør, Craig. Men øh, en god XLR, er nice. Men det, det er simpelthen for overkill at have en go og en studiemikrofon, hvis man bare sidder og snakker med folk over Discord og sådan noget. Der er øh, så er det lige overdrevet nok, og så have, øh, have det som lydudstyr. Det er selvfølgelig alt af prioritet, jeg ved selvfølgelig ikke, hvad du laver med dem. Men øh, jeg ved, guys, det kan godt være, at min mikrofon, den lyder fucking nice, sådan her, der. Men hvis du bare skal snakke med din kammer over Discord, så få et normalt headset. Der er ikke nogen grund til at bruge så mange penge på det der. Og lad os sige, at hele setup'et, det var bare top-notch, og det var bare den dyreste computer, de dyreste 4K-skærme, et eller andet helt sindssygt. Så jo, så, øh, så er det fordi, der er penge til det, men altså, jeg skal nok hellere bruge... Nu ved jeg ikke, hvad det er for en monitor. Den ser lidt sjov ud. Det er nok, fordi det er wide-angle eller sådan noget. Øhm, men ja, så vil jeg sgu ellers med pengene efter et bedre grafikkort eller en, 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 en federe mainskærm. Eller en Sil. Det er en budskærm. Er den budet? Det skal man altså ikke bede om. Så ja, jeg, jeg, jeg er ikke... Jeg, altså. Og det, det, det er bare tips og tricks. Lad være med at bruge penge på lyd. Lad for guldskyd være. Jeres headset må I gerne bruge penge på. Men, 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 men det er det simpelthen at spille penge, og så bruge penge på... Altså det der setup der koster måske 4-5.000 eller sådan noget der. Det er penge lige p Altså, jeg fik jo først en studiemikrofon her, dengang at jeg begyndte at kunne leve af streaming, og efter, øh, havde det som, kan man sige, levevej. Så giver det mening at god lyd og opgradere de ting der. Men ellers så synes jeg, at det er alt for uhakæld. Det er alt for overkild, og man har ikke brug for det. Øh, desuden, helt fin mikrofon, A2020. Øh, hvis I går ind på YouTube en gang, jeg har, det gør godt ikke en rigtig, rigtig gammel guide, men øh, den, den, skulle stadig virke. Jeg har en guide til, hvordan man sætter en A2020 op med god lyd, og den virker også til NT1, tror jeg. Øh, det her det er en god mikrofon. Koster en tusbass, tror jeg. Du kan få den der Drum City Power. Har den. Komplet har den. De har den til en tus. Jeg tror, det er en nyere model, det her. Der er sikkert kommet en ny efter, den er sikkert bedre, den her. Øh, men sådan en der, for eksempel, de, de er nok meget ens. Øh, og så bare købe en usb Og så køb et et, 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 du kan købe stativet der også, det koster 600 kroner. Man kan godt få nogen, der er billigere. Øh, men det der, det er selvfølgelig på toppen af poppen. Så det, så det vil jeg næsten ikke spare på, det der. Det, det, det vil jeg godt kunne tillade sig at sige, køb det der. Øh, men, men ja. Det det her, føles skal godt føles tungt på hovedet nogle gange. Lige til at starte med, så føles det rigtig uh, tungt og hårdt at have på. Men det var fordi, den her strap her, den skal man lige løsne en gang. det kan godt være den, der gør det. Det er fordi, hvis det er, at, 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 at de her de sidder i spænd, frem for de hviler, så kan det godt sidde lidt mærkeligt. Så det skal man lige justere en gang. Men ellers, rigtig flot setup. Der er tre skærme. Der er rigtig med plads på bordet. det ser ikke ud til, at der mangler noget. Skærmholder, as always. Anbefaler jeg. Så Ginger har et setup. jeg ved ikke, om det er 60% Fortnite keyboard, det der. Jeg, jeg kan ikke se, hvad der foregår på det billede her, men det ser også umiddelbart fint ud, det setup der. Og der er lidt bedre her. Øhm rigelig musimat plads ud til. Jeg kan ikke computeren på bordet, men det ser også ud til, at det er et dejligt stort bord. Skærm er helt tilbage. Der er skærmholder på den, der ser ud til. Det ser bare så ret clean ud. Øh, hvis jeg skulle lave noget andet, så måske for kablerne. Altså der er, igen, kablerne kan man lige gemme om bagved eller sådan noget der. Det er også det, der er træls ved at have på bordet, er, men, men, man har mange synlige kabler. Så, øh, så ja, ganske udmærket setup. Og så Lisa, hun sidder på sin, øh, sin skolebærbar. Yes, den fungerer. <laughs> den er væk. Alright, hvad siger vi her? Det er godt nok meget kringende billede, det her. Men øh, der er i hvert fald rigeligt med lys. Hvis jeg var dig, nu ved jeg ja, det ser ud til, at du streamer. Hvis jeg var dig, så havde jeg taget det der lys der, og så der været med at pege dem ind i skallen. Fordi jeg ved ikke, om, det er noget, du har oplevet, men jeg havde selv sådan nogle der engang. Jeg blev, for det første, så blev jeg helt skør i hovedet af at have dem tændt. Men øh, for det andet, så giver det også noget rigtig unaturligt lys. Heller min, jeg har, jeg har to lyspaneler her. Jeg kan lige prøve, jeg har faktisk ikke engang tændt det andet. Jeg, jeg kan lige slukke for det ene. Det er måske sikkert, hvis jeg slukker alt lys på værelsen, så er der også lys udenfor. Men lige nu, så har jeg ikke noget lys. Hvis jeg bare tænder for det der, så kommer der sådan en forholdsvis meget lys. og hvis jeg tænder for, jeg har sådan en, en lys, jeg har sådan en lifix der foran mig. Øhm, så øh, få dem til at skyde op i loftet frem for direkte på dig, fordi det giver et meget mere blødt lys. Hvis du skyder dem direkte på dig, så for det første bliver helt skæv i hovedet af det. For det andet, hvis LED'erne ikke er særlig gode eller særlig sunde, så øh, kan det også godt påvirke sådan rent mentalt og sådan noget der. Så skyde øh, skyd dem op i loftet, det vil være meget bedre, øh, tror jeg. Ja, musen er der faktisk ikke, hvor jeg er, men øh, det er også meget dårligt billede der. Men ellers er der rigtig styr på skærmen, og der er masser af dem. Der ser også ud til, at det er sådan en gamingbord, så der er rigtig plads. Der er ikke så meget der. Der er sgu en, der har et grønt setup her. Jeg ved ikke lige, hvorfor hans keyboard ligner en rumstation. Men øh, uh, det ja, og så står PC'en derovre. Mm. Forstyr på kablerne engang. Jeg kan ikke rigtig mig for, for, hvad for en skærm, der er main. Det er nok gået ud fra, at det er den der. Men forstyr på kablerne. Og uh, jeg kan slet ikke se, hvordan man skulle spille FPS med den der mus der. så altså, den sidder sgu da fast i ledningen i halvdelen af Alt for mange kabler. Ham dyven bruger sgu ikke musen, han skulle lige lade. Jeg havde sgu nok smidt, for det første havde jeg nok smidt musen den under skærm en gang. Jeg kan ikke rigtig se, hvorfor den skulle gå over. Øh, for det andet, så jeg ved heller ikke, hvor stor er den der musemot der. Ej, der er nok rigtig en musemot, plads, jeg ved ikke, om det er bare musen, der så stor ud. Det er sådan et bord, der er magnet fast i væggen, er det ikke det? De er fucking nederen sådan nogen. Hvis min storbror havde engang et, det var sådan noget 60 cm i dybden eller sådan noget. Det er ingenting at arbejde med. Øh, øh, er det en væg, der er herovre? Der er sandt ikke særlig mange muligheder der. Det er rigtig træls at skulle arbejde med sådan en skrivebord, der er sådan en, så har alle kablerne dernede i. Få den nyt skøve, over, jeg sige. Det er nok, øh, det vil nok være en god start. Jeg må se, der er, han har sådan en, jeg ved ikke, hvilken mikrofon det er, men han har sådan en billig øh, mikrofonstativ til 80 kroner inden for eBay af. Og så en, altså det der, det er et helt vildt godt lyd Mere skal man ikke bruge. Det er jeg stor fan af. Så øh, har vi en, der sidder tryhard og voldmad her. Altså der er rig, fuck, en stor musmod. Er det den? Nej, det er ikke den samme, jeg har. Er det tre eksempler, der, der Det tror jeg, det er. Smæk på den musmod der er i hvert fald. Øh, skærm derovre, den er på en skærmholder, den ikke? Det er perfekt, den står bare og har det hyggeligt. Computeren står på sådan en lille, sådan en lille skammel der. Det er også fucking genialt, fordi nu har jeg hørt det eneste argument. Jeg, ummer, jeg bliver åbenbart hele tiden rettet på, Jack, grunden til, at man har computer på dit bord, det er fordi, at så kommer der ikke støv, hvis den står ned på, øh, hvis den står ned på gulvet. Og det er, sådan, det er fint nok, men så køber et større skrivebord frem for at sidde på dit fucking øh, dit skrivebord, der bor oppe i skolen, fordi der er ikke plads til at have din fucking computer på skrivebordet. Så sæt den ned på gulvet, hvis der ikke er plads. Der, der, vil faktisk være plads nok her, men han har så rykket det hele hen for at have en masse musmål plads. Så det kan jeg egentlig meget godt lide. Det er prioritering, og det er nice. Øh, det er et rigtig godt trial setup, det her. Det kan jeg godt lide hvis man skulle være helt tryhard, jeg ved ikke om bordet kan se godt ud til at kunne komme ud, så fik, man en skærmarm til den her også. Og så fik sådan, at man kunne have skærm svævende i, fordi jeg har set, at der er mange, der sidder og spiller med deres tastatur på skrå, skærm, eller ansigtet helt oppe i skærmen, og så sidder og spiller. Øh, der er en skærm er meget god, fordi så har du helt, du har, der er plads under. For eksempel, jeg har min stream lige under min skærm. Det kan man ikke have, hvis der var en fod, for eksempel. Så øh, skær en skærm holder koster 3 400 kroner. Den er ikke, øh, den er ikke så galt igen. Mm <laughs> øh, det er... Det er i hvert fald et budgetbillet, det her. Bro, okay, ved jeg ved Du har 100% betalt mere for RGB-lys i din computer, end du har betalt for dit skrivebord. Det er simpelthen en forkert prioritering. Du sidder og drikker harbo cola, for at du så kan få RGB-lys i din computer. Det er simpelthen en forkert prioritering. Fuck RGB-lys, mand. Du kan ikke bruge det til en skid. Altså, musse er heller ikke særlig stor. Fuldstændig galt, prioritering det der. Få en større musse Få et andet skrivebord. Du kan legit få... Altså... Det er bag. Det er legit altså... Øh, jeg ved ikke lige, hvorfor... Hvorfor fuck er det? Hvad, hvad har jeg søgt på? Nå, sådan der. en hvor er det? et? Det er kun 64 i dybden. Skrivebord her. Det ser godt nok meget spøjst ud. Hm. I guess. Der er mange mærkelige skrivebord, men du kan godt finde Jeg tror faktisk, det, det, ligner fuldstændig mit gamle skrivebord Sådan en rigtig kontorskrivebord der, men det kan man også sagtens bruge. Det er godt nok bare grimt, men altså, hvis man skal have noget, der virker, er der noget, der er billigt. Man kan selvfølgelig også købe et nyt et, men øh det er 400, altså, det er godt nok 100, 120 i bredden kun. Men det er også ganske fint, hvis man bare har, har stået på aids kontor. Øh, det, er, det er sgu ganske fint, det her. Jeg tror, Benson, han har faktisk et main til det her. Og der kan han sagtens have en skærm på. Han går han går to, hvis det ikke var, fordi han har skrået Der er det igen, 400 kroner. Og hvis man nu skal sige, at man skal heller ikke få fat langt efter at skrive Jeg vil gerne have det i Aalborg. Jeg bor i Aalborg, nemlig. Der er et Hævesinke. Prøv se her, guys. 900 kroner. Det har en rigtig mærkelig form. Og der er flere forskellige bordplader. Hævesinkebord, 900 kroner. Og eventuelt det vigtigste ved at hæve sænkeskrivebord, det er, at øh, det er stillet. Bordpladen, den kan man bare købe bagefter. Jeg har planer om, at når jeg, øh, når jeg flytter en gang, så skal jeg have en, øh, en ny bordplade på mit, øh, på mit skrivebord. Som ser lidt pæn ud den der, for den ser pæs ud. Så det skal nok være, det skal nok ikke være den der, men sådan lidt noget af Den er så ret lang, den der. Lad os lige gå tilbage, Men farvemæssigt, så skulle det nok være et eller andet i sådan... Nok ikke så lyst her. Træbordplader engang, kan man lige gå ind under. Øh, måske noget af den der stil der. Den koster så også en del. Men det er så fordi, den er lavet af massivt øh, træ. Så den, øh, den holder også godt. Men øh, massiv E. Det er øh, god farve. 90 i øh, dybden, som det skal være. 2 meter bred. Fuck nice. Så, øh, og det er så fordi, det er massivt træ. Så kan man altid gå ned på kvalitet, eller hvad man vil. Øh, men altså, gå ind og købe et skri altså, skrivebord her. 300 kroner. Går nok rigtig grimt. lige nok også mere sådan et, der er lavet til at arbejde på. Men, uanset hvad. Det er bedre end det der lort der. Så. Og nu ved jeg godt, der, det ser ikke ud til, at der er forfærdelig meget plads der. Men for helvede bruger nu nogle flere penge på et skrivebord end af jeres LED-lys. Men passer en skærmholder til alle skærme? Øh, der er noget, der hedder VESA. VESA Mount. Det er en universel øh, måde at montere skærme på. Så du skal bare gå ind på... Lad os sige, at øh, jeg har en Acer Predator-skærm. Øh, Gaming-skærm. Jeg har fået den her helt nye. Bam, bam, bam. Mega fed skærm. Bose. Hvad Så går det i tekniske detaljer. Og så skulle der gerne stå hernede et eller andet sted. VESA mount monteringsinterface. Den er 100x100mm. Og der er en, øh, en skærm. Slag, der, og er, der den koster 350 kr. og den har VESA mount 75 eller 75 x 75 så har den 100 x 100. Så den passer den der for eksempel. Så det er, ikke, det er ikke mere avanceret end det. Så nemt er det at købe skærmen.